Jeg fik en blodprop i hjernen spontant. Den 31. maj 2014. Jeg vågnede op en morgen, og der var jeg fuldstændig lam, og jeg faldt ud af sengen. Og det er der, jeg fandt ud af, at jeg kunne ikke rejse mig. Allerførste gang, jeg havde en i, der stod hun med sådan en stor smil på læben, næsten med tårer i øjnene, så det var sådan helt, helt meget emotionelt lige pludselig. Men hun blev simpelthen så glad, og hun, det første, hun sagde til mig, da jeg var færdig, sagde, hvornår skal jeg næste gang? Fordi hun kommer op og oplever, at hun bliver normal, altså hun kan lave nogle af de ting, hun, vi andre også som vi kalder normale, med gang, normal gang, som vi kan. Allerede nu, altså, jeg går bedre, ja, som man også har sagt. Du lærer aldrig det der med at løfte din fod, men jeg har ikke trænet ret mange gange, så kunne jeg. Nu er jeg simpelthen som maskine. Jeg kan gå og gå med min hund. Altså man tænder bare på en knap, og så gå, gå, gå. Så her kan jeg rette mig op. Og så kan jeg få balancen rigtig på, og jeg kan tænke, altså jeg behøver ikke tænke på, om jeg falder. Det som Helle, hun skal træne, det er, at hun skal igen have de her signaler til at virke igen. Og vi skal finde ud af, hvor meget der virker i hendes ben, og meget der virker, når hun går samtidig. Og det jeg prøver på at arbejde på, det er hele tiden med at give hende både, hvor jeg fortæller hende, altså giver en feedback, via det verbale, og så prøver jeg bagefter også med video at vise til hende og sige, prøv at sådan der går det, fordi for hende, når hun går, så føler hun ikke, at hun går rigtigt. Så hendes hjerne skal forstå, at hun er i gang med at gå rigtigt nu, og vide, at det, du er i gang med nu, det er på rette vej. Jeg kan godt mærke at gå længere og længere, men i min hjerne, der føles det ikke rigtigt stadigvæk. Godt, det der. Så fint. Jeg føler som om, at jeg sådan spasser benet. Altså, det er ikke altså negativt ment, men den der fornemmelse, at du sådan gør sådan med benet. Sådan føles det inde i mit hoved. Kan du så prøve at se her, når du har den højre fod der, så kan du se, hvor stabil den er, når den sætter ned. Her kan du se den anden. Den svinger en lille smule mere, der er lidt mere usikkerhed end du. Men ellers, når du ser på dem, så er der ikke en stor forskel. Jeg kan næsten ikke se forskel på, hvad der er det gode og dårlige ben, der kigger her. Det mest, når jeg slipper. De resultater, jeg har set med Helle primært, det er, at hendes gangfunktion er blevet bedre, når jeg observerer hende uden for altsgen, når hun går normalt. Og det er næsten det vigtigste for hende lige nu her. Og så det, at vi kommer op og får hende til at løbe også. Når jeg kommer til gen, så bliver jeg fuldstændig sådan helt født på ny, og jeg holder mig høj. Så resten af dagen og resten af ugen, så er jeg glad. Så stod det til mig, så skulle jeg komme her hver dag.